the streams louder. Jeg købte den der for 100 kroner. Jeg tager fundet der, fordi kan jeg se her. Så kan jeg sådan... Ja. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor godt I kan se det her. Okay, så hvis jeres dyr nogensinde, du drejer sig selv, så det eneste, I gør, det er faktisk bare stramme den bold der, og så selvfølgelig lige sørge for, at det hele er lige, ikke også? Folk, der har prøvet at stjæle, hvor de så ikke lykkes, så er de kraftigt dum. For det her, den kører for en godt. Den starter let. Og det hele. Der er sgu ikke noget her. Så er jeg lige forsat frontskulder på. Så mangler jeg bare, eller frontskulder. Hvad kalder man det her? Styrelygten, yes. Og så har vi frontskulder her. Det, der er vedtaget, hva'? Du tager lige bolden, du har taget ud. Nu ser man gælder på den anden side. Der er lige sådan en boldehuller, så er det meget sjovt, bare opstår til det. Fordi hvis der ikke er en original pakken, er det hele fuldstændig pænt derinde stadigvæk, så... Yes. Der er fandme ikke blevet boldet noget, som helst herinde i. Det er fandme lækkert. Lige den der, og så tager jeg med resten. Hold. Oh baby. Tag den her lille fucker. Den gør du lige sådan noget med. Så har du en gratis... Så har du en gratis fingerring. Så har den officielt mistet sin møde om. Yes. Så jeg gætter på, at den kører måske... På en god dag 65, nu håber jeg, fordi den kører 58 før. Så yes. Ja, I så, hvordan jeg samler det, ikke? Eller skilt der. Stort set bare det samme, du gør. Så tager du din babystjerne her. Skubber ind til den, så du kan mærke, at den går sådan klik. Så tager du den her spacer. Spacer. Så tager du den luftbål igen. Okay. Så er der for, at der ikke er noget skidt på. Det kører fandme godt, det her. Ser vi lige, det er jo det. Åh, så er jeg fandme glad for, at den har ældst. Købte 19,5 mm Delorto karburator. Altså den kører fint med den, men han har lidt for tunge ruller i lige nu. Så sådan den vil gang, den tager først ordentligt fat ved sådan lidt højere omdrejninger, men den får den lidt for meget benzin. Men det fikser vi hurtigt, men ellers så altså det er pisse frækt. Og så er det den knald, jeg giver 100 kroner for. Den har ingen mislyd i motoren, sådan vi snakker. Ingen mislyd.
Ah, fuck. Vi bruger bare det. Det her får man ikke hver dag. For 100 kroner. For sad. Det hele virker jo. Jamen, det er jo fantastisk, mand. Vi har valgt at sove under sådan en jagthytte der. Det bliver fucking hyggeligt.